Jeg er trykket nu. Okay. Jeg vil fortælle lidt om statistik, og derfor vil jeg fremføre et lille eksempel. Eksemplet omhandler 24 elever, som faktisk har fået en eksamenskarakter. Og ud fra det vil vi så aflæse på nogle forskellige statistiske deskriptorer. Først kan vi starte med, her har vi de 24 elever. De 24 elever er antal observationer, og derfor kalder vi det observationssæt. Her er så de forskellige karakterer, vi har fået. Man kan få 3, og så ellers fra 5 og til 11, altså med den gamle karakterskala. Det er så skrevet op her, og hver den øverste linje her er karaktererne. Og hernede har vi så en interval af, hvor mange er fra 0,3 af de 24 elever her. Der er så 1, der er fra 0,3, 3, der er fra 5, 2, der er fra 6 og så videre. Så det er altså antal af observationer. Dernæst kommer vi til fraktiler. Fraktiler viser, at for eksempel der er en i den her klasse, der er fra 0,3. Så kan vi se, hvor mange ud af klassen er så fra 0,3. Det er så 4,17%. Og der har vi så det samme for 5, 6, 7 hele vejen over. Og vi kan se, hvor mange af klassen har fået lige netop den karakter. Så det er fraktilerne. Nedenunder har vi så de kumulerede fraktiler. Det vil sige, hvis vi f.eks. ved, altså hvis vi havde før, der havde vi 0,3 der, og der kan vi se, at der var 1,7, der har fået den. Men derfor, hvis vi gerne vil se, hvor mange har fået mellem 0,3 og 6, så lægger vi de forskellige fraktiler fra før sammen. Så vi fra 0, men fra 3 til 5, der har vi så den første fraktil plus den næste fraktil. Så har vi så den samlede fraktil, kumulerede fraktil fra 5. Hvis vi går videre til 6, så tager vi fraktilen fra 6, og lægger over med kumuleret fraktil fra 5, og så har vi en kumuleret fraktil fra 6. Sådan kan det fortsætte hele vejen op, og til sidst går vi på 100. Og så har vi så andelen af de forskellige karakterer fordelt ud på hele klassen. Så det er de kumulerede fraktiler. Nogle andre vigtige statistiske deskriptorer er typetallet. Typetallet er det tal, som oftest fremkommer. Og i det tilfælde her vil det være det højeste fraktil, eller simpelthen bare det højeste tal her. Og det er 6 i det tilfælde, som er typetallet. Det vil så have karakteren 9. Derudover kan vi fortælle gennemsnittet. Gennemsnittet er, hvis du tager alle dine observationer, altså de samlede karakterer her, du kan alle karaktererne sammen og dividere dem med observationsalets størrelse. Og så får du den gennemsnitskarakter, som hele klassen har fået, altså en middelkarakter. Det kan du simpelthen bruges, hvis du vil sammenligne med andre klasser. Hvilken klasse klarer sig bedst samlet set. Karaktererne her, de fremstår lidt rodet, og derfor kan man sætte dem op med forskellige diagrammer. Det første diagram her har vi sat op i et pennediagram, hvor man kan se, aflæse hvor mange der er hver eneste af dem, og se, her er det også helt tydeligt, at typetal, det fremgår meget klart, at det er nummer 9, den 9 er højeste. Mere brugbart er måske et diagram her med den kumulerede fraktiler, hvor vi kan se, at vi har 3 hernede, og så går vi videre op til den næste, hvor vi følger de kumulerede fraktiler på vejen op. Og af der har vi procent, og ud af der har vi karakter. Så har vi det, vi kalder fraktilsæt. Og der har vi den nedre fraktil ved 25%, hvor vi så går ind og aflæser for 25%. Og så rammer vi lige her, og kan se nedre kvartil er 5. Så har vi medianen, den midterste kvartil, som er 50%, hvor vi kan gå ind og aflæse. Og der rammer vi her, og så går vi ned og kan se, der er 7. Det betyder så, at den midterste værdi, vi har, er 7. Og den øvre fraktil har vi ved 75. Og der kan vi så gå ud og aflæse, at den er 8. Ud fra de her fraktiler kan vi tegne det, vi kalder en blokspot. Altså det der bruger vi, at vi i midten sætter den midterste af vores kvartiler overfor. Så tager vi den nederste, kan vi se, at den er et godt stykke fra.
Og den øverste, som er 75, den ligger ved 8, som kommer lige efter. Det laver vi til en kasse, og det er vores boxplot, hvor vi kan se, hvor stor en forskel der er fra den nederste til den øverste, altså hvor stor en stigning der er her, sammenlignet fra den midterste til den øverste kvartil. De to streger herude i siden viser afstanden fra det øverste kvartil, den nederste kvartil, til det laveste observerede antal, som her er 0,3, og til det højeste på denne side, som er 11. Det var, hvad jeg fortæller om